En mediator, det er en person, der stiller sig neutralt i midten som gæst i andres konflikt. Jeg hedder Marianne Spandet Jacobsen, og det er mig, der har stiftet RECOM. Vores primære fokus er det at forebygge og løse konflikter ude i forskellige typer af organisationer, private såvel som offentlige. Mediationsuddannelsen består af 4 moduler. De 3 af dem over 2 dage, 1 over 1 dag, og uddannelsen består af, at deltagerne får en række modeller, værktøjer, redskaber og teorier, som gør dem i stand til dels bedre at forstå konflikter, men i høj grad også at være med til at løse konflikter. Så det man lærer, det er at få øje på sine egne mønstre og finder ud af, at i virkeligheden er der ingen, der ønsker at stå i vejen for hinanden. Vi har bare forskellige veje til at nå vores mål.